dag, for nu skal vi snakke om arbejdsmarkedspolitik. Og arbejdsmarkedspolitikkens opgave, det er at påvirke udbud og efterspørgsel på arbejdskraften på de enkelte delmarkeder samt på arbejdsmarkedet generelt. Og formålet med arbejdsmarkedspolitikken, det er at sikre en bedre overensstemmelse mellem udbud og efterspørgsel. Og generelt så kan arbejdsmarkedspolitikken ses som et middel til at undgå flaskehalsproblemer. Og så bruger arbejdsmarkedspolitikken selvfølgelig nogle instrumenter, hvor der blandt andet er institutionelle faktorer. Er der nogen af jer, der kan fortælle lidt om det? Anton? Ja, institutionelle faktorer, at det er altså bare ved dagpengesystemet, så sikrer man altså bare de svageste grupper på arbejdsmarkedet. Ja, og så har vi påvirkning af arbejdskraftudbuddet. Er der nogen af jer, der kan fortælle mig om det? Cecilia? Der kan man hæve folkepensionsalderen, og derved få folk til at blive længere på arbejdsmarkedet, og derved få arbejdskraftudbuddet til at blive større. Og man kan fx også gøre det mere attraktivt at tage en uddannelse, i og med at man kan få, eller give unge SU. Ja, ret. Og en anden faktor, det er påvirkning af arbejdskraft efterspørgsel. Anton? Ja, og det offentlige går direkte ind og påvirker efterspørgsel på arbejdskraft. Altså de skaber job ved at føre ekspansiv finanspolitik. Nemlig, og så den sidste, det er mobilitetsfremmede foranstaltninger og Frederikke. Ja, det er, hvor man øger arbejdskraftens mobilitet, og man ligesom udligner overskud og underskud arbejdskraft på de forskellige delmarkeder, sådan så at nogen, hvor der er meget arbejdskraft, ligesom kan blive omskolet eller tage en ny uddannelse, så de kommer over til steder, hvor der er mangel på arbejdskraft. Ja. Er der så nogen, der kan fortælle mig, hvilke forhold, der skaber strukturledighed? Mads? Ja, men jeg kan forklare det med et lille eksempel. En lægearbejdsplads og en ingeniørarbejdsplads. Hos lægerne er alle arbejdspladserne fyldt ud. Så hvis vi siger, at der er 10 arbejdspladser, så er der 10, der er beskæftiget. Yeah. Og over hos ingeniørerne er der også 10, men der er desværre kun 8 af de arbejdspladser, der er fyldt ud. Hvorfor? Det er det, der kaldes flaskehalsproblem. Nå. For staten vil gerne have, at de her 2 pladser bliver fyldt ud, så de fører noget finanspolitik. Det kunne være, at de skaber et hospital, så der kommer flere arbejdspladser, og det kaldes at føre ekspansiv finanspolitik. Så vi siger, at der kommer 2 ekstra arbejdspladser på hver af fagområderne på grund af det her hospital. Men fordi udbuddet af ingeniører ikke er lige så højt som efterspørgselen, så kommer der kun 1 ekstra ind, så er der mangler nu 3 herover. Men hos lægerne er udbuddet lige så stort som efterspørgselen, så alle arbejdspladserne bliver dækket ud. Nu er der så en større arbejdsløshed, og det kaldes for strukturledighed. Og på grund af den høje arbejdsløshed, og så flaskehalsproblemer og finanspolitikken, ja, det er så det, der skaber strukturledighed. Det er en rigtig god fortolkning, Mads. Ja. Som vi lige har fået vist et eksempel på strukturledigheden, så har Danmark en forholdsvis lav strukturledighed. Og det kan man forklare ved inddragelsen af flexicurity-modellen. Og Danmark har for at sænke arbejdsløsheden fokuseret på arbejdsmarkedspolitik. Og det er eksempelvis lav jobbeskyttelse, hvor der er lempelige fyringsregler i mange brancher. Her er det nemt at fyre folk, og på den her måde der behøver man ikke at overveje, om man ansætter den rigtige, da der er mulighed for at fyre personen igen. Og i mange andre europæiske lande, der er de meget forsigtige med at ansætte folk i tilfælde af økonomisk opsving. De her i andre lande kan ikke lige så nemt som vi kan komme af med folk igen. Er der nogen, der vil fortælle om stramme rådighedsregler? Anton? Ja, stramme rådighedsregler, det er altså i Danmark, så har vi de her store krav til arbejdsløse, og de arbejdsløse, de skal stå til rådighed og tage imod de ledige jobs, som der er. Og så i andre lande er det så lettere at sige fra, hvis man så ikke ønsker at tage et job. Nemlig. Så har vi noget om favorable dagpengeregler. Cecilia? Det er, hvor der er en høj kompensationsgrad. Som danske lønmodtagere kan de lavtlønnede dagpengemodtagere få en kompensation i forhold til deres tidligere løn, hvis nu de var lønnet højere end de er nu. Og så kan man i Danmark også være dagpenge i meget længere tid end alle mulige andre lande.
Nemlig. Og så har vi til sidst aktiv arbejdsmarkedspolitik. Cecilia? Det aktive arbejdsmarkedspolitik, den efteruddanner og igangsætter ledige. Og så er det danske fleksible marked, det er en kombination med gunstig dagpenge, altså virkelig gode dagpengeforhold. Og så er flexicurity-modellen en blanding af flexibility og social security. Det er to engelske ord. Godt. Det vil jeg også have sagt. Så har jeg et spørgsmål til jer, som hedder, hvilke udfordringer står Danmark overfor i fremtiden? I skal så diskutere fordele og ulemper ved løsningsforslagene i forhold til de problemstillinger, som Danmark står overfor i begyndelsen af det 21. århundrede. Ja, altså det er på kort sigt, det er altså et fremtidigt problem, som skyldes af virksomheden, hvilket er ikke at efterspørge den høje kvalifikationer, end arbejdsstyrken så har til rådighed. Og det betyder, at der bliver mangel på kvalificerede medarbejdere i mange virksomheder. Altså det er også det mange masse forklaret om, at samtidig med, at mange ufaglærte så er arbejdsløse. Og der findes 2 løsningsmodeller til det. Der findes løsningsspredningsstrategien, som går så ud på, at man sænker mindstelønnen, og på den måde så skaber man ekstra job for de lavt uddannede og de ufaglærte. Og den strategi kaldes også for working poor. Og så er der også opkvalificeringsstrategien, som satser på, at det går ud på at uddanne arbejdsstyrken, for derved at få flere, så de kan tage imod de her højt kvalificerede jobs. Og det er på lang sigt så skabe større økonomisk vækst, og man opnår en bedre kvalificeret arbejdsstyrke. Og den strategi kaldes så modsat working poor, working rich. Og altså ulempen ved working poor, det er, at de lavtlønnede ofte har svært ved at overleve på den her lave timeløn, som de så får, og de så arbejder rigtig, rigtig meget. Men tænker så får vi til færre arbejdsløse, og så en ulempe ved working rich er der, hvor lang tid før arbejdsløsheden falder. Men til gengæld så får vi flere veluddannede, og ja, den løsning, det er den, der er blevet brugt mest i Danmark. Indvandrere er ikke integreret på arbejdsmarkedet, og det er en økonomisk byrde at have, fordi at omkring halvdelen af indvandrerne i den erhvervsdygtige alder, de går hjemme. Så de bidrager ikke til produktionen, men får udbetalt dagpenge. Velfærdsø. Ja, nemlig. Og når indvandrerne bliver integreret på arbejdsmarkedet, så vil produktionen og velstand øges. Ja, og så kommer der samtidig også alt for mange ældre her i Danmark, og de er ikke på arbejdsmarkedet. Og det er et problem, som giver problemer på længere sigt. Ja, det er rigtigt, Cecilia. Den stigende ældrebyrden koster samfundet mange penge, og de bidrager jo ikke til produktionen, når de er gået på pension, og staten skal samtidig også betale til plejehjemmet. Ja. Og en løsning over for mange ældre kan være, at man fjerner efterlønnen. På den måde bliver det mere attraktivt, at ældre ligesom bliver ude på arbejdsmarkedet. Så ja, at de producerer mere og koster mindre. Og et andet løsningsforslag, det kunne være, at man kunne få flere indvandrere ud på arbejdsmarkedet, fordi så kunne man så kompensere for den her stigende ældrebyrden. Altså man vil ligesom slå 2 fluer med et smæk, fordi man både vil få de her indvandrere integreret og ud på arbejdsmarkedet, og samtidig vil man ligesom få de her penge til ældrebyrden. Tak for i dag.